Yes. Yes. Johnny vinder 1-0 i dag over FC Midtjylland. Hvordan oplevede du kampen, du kom ind fra den her leg start? Altså, jeg synes, jeg har et rigtig godt indhop. Så kom jeg ind og lavede et mål. Det er jeg selvfølgelig ret glad for. Altså, det var en svær bane, så det var ret svært at spille på den, men jeg synes, vi lykkedes med vores ting. Og ja, glad for, at vi vinder og 3 point. Hvad var det, I talte om i pausen i forhold til, at I også skulle spille anden halvleg mod vinden? At vi bare skulle blive ved med at være direkte, køre på, og så være gode i vores genpres, og bare være fremadrettet hele tiden. Hvad betyder det for dig at blive matchvinder i sådan en kamp her? Det er jeg selvfølgelig glad for. Og ja, jeg vil selvfølgelig blive ved med at prøve at se, om jeg klarer mål hver kamp. Og ja. Hvordan har du oplevet din sæson indtil nu, at du begynder at få mere og mere spilletid? Altså, jeg har selvfølgelig haft en rigtig svær sæson. Jeg har spillet så mange kampe, så jeg er glad for, at jeg kunne begynde at få nogle kampe nu, så jeg kan vise, hvad jeg kan. Og, ja. Hvad er det, der gør, at det begynder at fungere for dig nu? Altså, jeg havde en rigtig dårlig periode, da jeg kom til Brøndby. Spillede ikke så meget. Så synes jeg bare, at jeg arbejder hårdt til træning, og har gjort alt det, hvad jeg kan. Og så er jeg bare glad for, at træneren har valgt mig. Ja. Og til de Brøndby-fans, som måske ikke har set så mange U17-kampe, hvis du skal beskrive dig selv som spiller, hvad er dine spidskompetencer og dine styrker? Altså, jeg vil sige, at jeg er en rigtig hurtig spiller. Rigtig meget fart. Og så er jeg en god afslutter. Sparker ret hårdt. Ja, det vil jeg sige. Og så også god med bolden. God til at drible. Og hvad fik du sagt tak til Clemen for et godt oplæg i dag, eller hvad? Ja, det gjorde jeg. Tak for det, John. Det var så lidt. Perfekt. Yes. Perfekt. Yes. Sanger.